Hvor er det dejligt at være her! Vi har fået æren af at præsentere den næste præsenter. Mine damer og herrer, det er ingen andre end Dar Salim! Dar Salim, mine damer og herrer, lad os give ham en hånd! Dar Salim, han er jo ikke bare en fantastisk skuespiller. Han er også meget sød, han er et godt menneske. Han er klog, han er velbegavet, han er velformuleret. Han er smuk, han er stærk, han er en god kollega. Mm. Og så har han også de der øjne der, der bare brænder gennem skærmen. Ikke også? Det er svært at beskrive dem ord, synes jeg. Man kan ikke beskrive det der med ord. Prøv at kigge på det. Det kan man ikke. Hvordan vil du gøre det? Måske man kunne synge det? En rigtig god idé. Jeg har bare ikke rigtig forberedt noget. Nå. Kunne vi prøve? Ja, det kan vi godt. Jeg gik ind til byen for at kigge efter dig. Pludselig sad du der i mængden og smilede til mig. Og alle her kan se det, ja, du er så smuk og dejlig. Dine øjne skinner stærkere end nogen så. Det var dejligt. Det var dejligt. Kan vi have mere? Ja. Dig og mig er smidt fra dine øjne og din mund. Dig og mig, der er kun os, der findes kun. Dig og mig, smidt fra dine øjne og din mund. Hvad siger man til sådan noget? Er det, det er som at falde ned i gorillaburet i zoologisk have, og så tager mor gorilla og... Ej, jeg stopper den her.
Det er både dejligt og meget skræmmende. Tusind tak.